Godmorgen, I dejlige mennesker derude. I dag der er det torsdag den 28. marts, og det er påskeferie-ish for nogen. Jeg har ikke som sådan påskeferie, jeg har heller ikke påskeferie. Jeg arbejder lidt nogle af dagene sådan. Men ja, jeg håber I har en mega dejlig påske. Og ja, at I har hygget med familien, været til nogle lækre påskefrokoster, eller bare fået slappet af, eller hvad jeg nu lige har haft brug for. Jeg har faktisk ligget syg. Jeg var syg i går, men det er heldigvis lidt bedre i dag. Nu er det kun i hovedet og sådan snottet, men det tænker jeg, det går. Jeg har lidt forskellige ting på programmet i dag. Jeg tænker, vi skal lave lidt påskeløjer. Ej, ikke påskeløjer. Jeg vil gerne lave et påskeæg til Philip. Og så vil jeg også gerne male de påskelys, jeg snakkede om i sidste video. Jeg har købt nogle gule lys, jeg gerne vil male på, for at gøre det lidt hyggeligt herhjemme. Jeg har også købt sådan nogle små æg, man kan hænge op. Og så skal jeg på arbejde senere, og ja, ellers sker der ikke det store. Men jeg håber, I har lyst til at følge med i den her vlog. Jeg har lige noget vasketøj her, der lige kan komme af vejen. Resten hænger nede i vaskekælderen, men jeg tænker lige, det her det er meget rart at få det væk, når det bare står og fylder i stuen. Jeg har det meget sådan, at mine omgivelser herhjemme, de skal gerne være ryddelige, før der også er ryddeligt i mit hoved. Så jeg har brug for lige sådan hver dag at sikre mig, at der ikke roder sygt meget. Og der vil jeg nok sige, det er nok det sted i vores forhold, vi har sådan flest kontroverser i forhold til det her med at være lidt uenige om, hvor vigtigt det er, at der er ryddet op. Det tænker jeg måske er en meget normal ting, at en af parterne er lidt mere sådan tilbøjelig til gerne at vil have et ryddeligt hjem, og den anden er lidt mere loose. Nogle gange der gør det lige lidt galt, og vi bliver lidt uvenner, men for det meste der føler jeg faktisk, at vi er okay gode til det. Men nu har vi boet sammen i over 3 år. Jeg tror, vi er ved at finde en mellemvej. Jeg har lige lavet mig lidt morgenmad, som i dag bare lige består af et stykke toastbrød med noget lækker ost og lidt peberfrugt. Og jeg vil bare lige sidde og se en YouTube-video, mens jeg spiser. Men jeg vil bare lige kort udpege en kommentar, der kom på min sidste video. Der var en pige, der skrev, du virker så sød og som en god veninde. Jeg vil bare lige sige, at det er det ultimative største kompliment for mig. Og jeg følte ægte, at mit hjerte smeltede. Og jeg vil bare lige sige tak til jer, der nogle gange tager tid til at smide en lille kommentar min vej. Det giver mig ægte en bedre dag, og jeg får et kæmpe boost, når det sker. Så jeg vil bare sige tusind tak. Det varmer virkelig mit hjerte. Nu vil jeg bare lige spise min morgenmad. Det er en masse sådan hyggelige ting, synes jeg. I dag vil jeg faktisk gerne prøve at sætte nogle øjenvipper på. Jeg tænker måske bare at påføre dem, der hedder 12 mm. Der er 10, 12 og 14. Og så bare primært ude i siden, for ligesom at give mine øjne et løft. Jeg ved ikke, hvor god jeg er. Jeg tænker, at øvelse gør mester. Og så skal man starte med den, der hedder Step 1 Bond. Der er nemlig sådan en lille buet børste her for enden, som man skal sætte på inden ved vippekanten. Kan I se noget? Vi har kun have en på egentlig. Kan I se det? Så bruger jeg bare lige den der sealer. Så prøver vi herover. Det er mit dårlige øje altid. Ej, af igen. Sådan der. De kunne nok godt være kommet lidt længere den vej ud på øjet, så jeg ikke har sat dem helt langt nok ude. Men bortset fra det, synes jeg det er okay. Kan I se? Nu tænker jeg, at det er på tide, vi skal lave påskeægget til Philip. Jeg har samlet det hele i den her pose. Jeg har også lige fået noget kort frem, så vi også kan skrive et lille gækkebrev. Jeg har i hvert fald købt den her Happy Easter pose, som jeg tænker, det skal ligge i. Jeg gad godt have haft noget gult, sådan noget cellofanpapir-agtigt, eller sådan noget silkepapir hedder det. Men det har jeg ikke lige stødt på. Så har jeg købt et lille påskeæg. Så har jeg købt sådan nogle skumbananer med ananas. Bare fordi det passede lidt i farve. Så har jeg købt nogle Marabou mini eggs med dej. Så har jeg købt nogle Marabou Oreo eggs. Og så det sidste, jeg har købt, det er sådan en ting, han kan bruge, fordi han mangler en god ansigtsfugtighedscreme. Så jeg har fundet den her L'Oreal Men Expert Magnesium Defense 24-hour Moisturizer. Så den her købt til ham, så der også var en rigtig sådan ting, og ikke bare chokolade. Så det skal vi selvfølgelig bare have noget i. Denne her. Det ser da meget fint ud. Gæk. Mit navn er blevet væk. Eller faktisk står mit navn med krydser. Pas på, de ikke kysser.
Hvis ikke du kan gætte, hvem jeg er, kan du ikke få gaven alligevel. Ej. Hvis ikke du gætter mit navn, kommer påskeægget hvis ikke i din favn. Eller hvis ikke du gætter mit navn, kommer påskeægget i min favn. Goodie. Så kommer jeg det bare lige ned i sådan en kuvert. Seleindgang. Ej, det er da meget sødt. Jeg har også lige hængt et af de her små æg på. Jeg har købt til pynt. Så er det bare klar her, til han kommer hjem. Ej, det er da blevet cute. Det synes jeg. Det håber jeg, han bliver mega glad for. Ikke lige det pæneste, det her. Men det er sgu det, mine evner rækker til. Cute. Jeg har lige flækket en halv pose af de her fucking gode lakridser, som jeg købte i Netto. Som hedder sød finsk lakrids. Jeg spiste halvdelen af posen i går aftes. Og nu har jeg lige spist en anden halvdel. De er så gode. Og det skal lige sige, at der er så kun lakridser her til, når man køber dem. Det er ikke fordi, jeg har spist hele den her pose. Kunne jeg også godt finde på, men det er ikke lige det. Jeg skal gå om en halv times tid, fordi jeg skal på arbejde. Så jeg når igen i dag ikke at male lys. Men det gør heller ikke noget. Det kan jeg sagtens gøre i morgen måske. Så kan jeg bare fortsætte vloggen der. Men jeg tænker lige, at jeg kunne sætte nogle af de der små påskeæg op. Det tænker jeg lige, vi gør. For eksempel her på den her tørrede blomst, så kan man jo godt lige hænge lidt. Der er både nogle med striber og nogle med prikker. De er ret søde, synes jeg. Ikke fordi de er så kønne i gul, men det er også kun lige for en uge. Dem ude fra vejen skal også kunne se dem. Og i denne her blomst. Ui. Altså det er ikke fordi, jeg nogensinde selv har gået super meget op i påske, skal det lige siges overhovedet ikke. Men jeg faldt bare over det i Netto og synes, det var lidt hyggeligt. Selvfølgelig den her krog, den skal også have en. Yes. Og vitrineskabet skal selvfølgelig også have. Døren kan jeg også lige få. Godmorgen og velkommen til en ny dag her i vloggen. Jeg er vågnet op til det dejligste solskinsvejr, og det er helt vildt fantastisk. Det gør ind i så godt humør. Jeg er næsten lige vågnet. Jeg har lavet min kaffe, som I så, og nu tænker jeg egentlig lidt, at jeg vil male de der lys. Og Philip blev rigtig glad for mit påskeæg i går. Jeg modtog den her besked, da jeg var på arbejde, så det var rigtig dejligt, at han blev glad for den. Og så har jeg også siddet med den her rosa kvartsrulle, som jeg i øvrigt engang har givet 500 kroner for. Først den her ting. Jeg lægger den altid i køleskabet, så den er kold om morgenen. Og det var virkelig rart. Den her til farver. Så har jeg fundet de her 5-6 lidt pastelfarver frem, så jeg synes passer perfekt til sådan nogle påskelys. Faktisk en hæslig farve, men jeg håber det bliver lidt pænere af at male på dem. Det kan godt være, at jeg bare skal holde mig til sådan at lave prikker, fordi jeg er virkelig dårlig til at male. Okay, det ser således ud med farverne. Skal det seriøst bare være prikker, jeg laver, eller skal det være sådan nogle små påskeæg? Ej, jeg har allerede tværet en ud. Jeg kan huske, dengang jeg gik på klub, så lavede jeg altid lys. Sådan, altså lavede min egen dryppet lys inde i sådan et værksted, og det var det fedeste i hele verden. Jeg elskede at give det i gave til mine familiemedlemmer. Ej. Lysestagen flækket. Det føles faktisk virkelig underligt, at jeg slet ikke har været til nogle sådan påskefrokoster i år. Så det kan det være, at jeg skal begynde at starte sådan mine egne traditioner og selv invitere. Jeg kan bare ikke særlig godt lide at være vært. Jeg har heller aldrig rigtig holdt sådan en fødselsdag for venner og sådan noget. Jeg havde egentlig lidt tænkt her, da jeg fyldte 25 i december, at jeg måske skulle have holdt en stor fødselsdag, men det har jeg sagt til mig selv, det bliver, når jeg fylder 30. Otherwise, I will take this matter further. Det er gået op for os, at vi ikke har lavet noget særligt her i påsken. Vi har primært været hjemme. det er simpelthen gået op for os. I hvert fald så har vi besluttet os for, at vi vil tage ud og spise i dag på restaurant Bouillon, som I måske har hørt en hel masse om. Det skulle være en sindssygt billig restaurant på Frederiksberg, som er værd at prøve, fordi en forret og sådan noget koster 39 kroner. Maden skulle smage fint og lidt små portioner, men ellers være sådan det hele værd. Vi har hørt, at det ville være virkelig svært at få bord, så man skal booke flere måneder i forvejen, men hver gang vi har undersøgt det, så har vi kunne få bord med det samme. Vi bookede det i går til i dag. Og så bagefter skal vi i biografen i Falconer Bio og se Jagtsæson 2, som vi glæder os ret meget til, fordi etteren var faktisk virkelig sjov. Otherwise, I will take the matter further. Det bunder i, vi har en sag kørende med Minto. Der er sket det, at Philip har bestilt en bluse,
som var alt for stor, og så har han sendt den tilbage, og har ikke hørt fra Mento i en måned. Så sker der det, at Philip kontakter dem og hører, hvad bliver der af min refundering på 900 kroner, og de svarer ham så ikke rigtigt og lover at vende tilbage inden for 48 timer fra et andet team. Og det gør det så ikke, så Philip må tage kontakt til dem igen efter en uge og være sådan, hvad sker der i den her sag, vil I være sød og svare mig? Så vender de så tilbage på mail omkring, at der er... Ja, så siger de, at der går lige 48 yderligere timer. De siger, at der går 48 yderligere timer. Og så svarer de der efter 48 timer. Ja. Og skriver, at der er en plet på blusen, som de ikke kan få af, og derfor kan Philip ikke få refunderet sine penge, men de vil sende skjorten retur til ham. De tør ikke at tage den der plet af. Men Philip har hverken bemærket pletten, han har heller ikke lavet pletten, han prøvede skjorten i Max 10 sekunder, sendte den retur den 14. februar, og i dag har vi den 31. marts. Ret lang sag, og de valgte bare ikke at kontakte ham og bare beholde skjorten og pengene til at starte med, så det hele er sådan lidt underligt, så ja, vi skal se, om vi kan få dem til at forstå, at det ikke er Philip, der har gjort noget i forhold til den plet. Så jeg har fået en plettet skjorte og mistet 900 kroner. Ja, en skjorte, der var så grim på dig. Men det er ikke rigtigt? Jo. Det var så grim, og nu skal du have den med en plet, som du ikke har lavet. Ja. Det er for mærkeligt. Så det er status. Jeg vil til at hoppe i noget tøj, ordne mit hår, så vi kan komme afsted mod Bouillon. Otherwise we have to take this matter further. Og siden vi siger det, det var sjovt, fordi det er det, vi lige har skrevet til Mento. Hvad skal jeg have på? Det er jo lidt svært, fordi jeg skal både være ude at spise, og vil gerne være lidt pæn i det, men samtidig vil jeg jo gerne være ekstremt comfortable i biografen bagefter. Så nu tror jeg simpelthen, jeg lige vil gå ombord i mit tøjskab og se, om jeg kan finde noget interessant at tage på. Otherwise we will take this matter further. Okay, nu bliver det også virkelig random. Jeg skal ikke have jeans på, fordi det kan jeg ikke holde ud, og jeg vil godt lige kunne holde ud på restauranten, men jeg kan ikke holde ud i biografen. Så det skal være noget, der er komfortabelt, men også noget, jeg kan gøre lidt pænt. De her sorte bukser, jeg har her, de sidder lidt løst på mig og er lidt sådan store. Så det vil sige, at de er ret behagelige at have på, fordi de slet ikke strammer på maven. Nu vil jeg faktisk lige starte med at skifte trusser. Det er jo også vigtigt. Jeg kan mærke, at jeg burde købe mig et par sådan pæne støvler, fordi det ejer jeg ikke, og det kan jeg mærke, at jeg tit mangler. Så nu skal vi finde en overdel. Det her er mit problem kommer ind i billedet, fordi jeg ved det ikke. Vi skal gå om 12 minutter, så jeg har en lille smule travlt nu, fordi jeg har hverken børstet tænder, fundet hele mit outfit. Nu bliver jeg lige rushet væk, fordi nu skal jeg finde noget, jeg kan have ud over. Så er jeg tilbage. Ser det her dumt ud? Altså med den der knap? Nej, med tøjet generelt til sorte bukser. Nej. Heller ikke mig. Ja. Ej, jeg har ikke engang... Det var det, jeg manglede. Jeg har ikke engang ordnet mit hår. Det går godt, før jeg kom. Det går rigtig godt. Vi er kommet afsted. Jeg fik ikke ordnet mine læber, så det må lige blive bussen. Og jeg nåede heller ikke at ordne mit hår. Det blev bare lige børstet igennem, og så har det heldigvis lidt krølfald fra i går. Men ja, vi venter bare på bussen nu. Så er vi stadig i metroen, og vi er der lige præcis på klokkeslættet, så det er helt perfekt. Man har dog ikke bordet i så lang tid, det er kun en time og 45 minutter, men vi håber, at vi kan strække den bare lidt, fordi vi også skal i bio bagefter. Gæt hvad jeg gør? Fiser. Ja, jeg går og fiser. Det er her. Så er vi kommet ind. Og her er menukortet. Jeg sidder lige og overvejer, hvad vi skal have. Og så drikke her. Men har virkelig hyggeligt herinde. Jeg har fået rødvin, og Philip har fået øl. Og så har jeg lige fået min tartar til forret, og Philip har bestilt en fransk løgsuppe. Så har vi fået hovedret. Jeg får en andekonfit, og Philip får en steak med fritter til. Så er det blevet tid til dessert. Jeg får en creme brûlée, og Philip får en chokoladefondant, og så har vi tænkt os lige at dele og smage lidt af hinandens. Mega lækkert. Så er regningen kommet. Det bliver i alt for 2 personer 466 kroner. Det er jo virkelig billigt. Her kan I se, hvad vi har fået. Vand, rødvin, øl. Begge to forret, begge to hovedret og begge to dessert. Det er fandme en god pris. Vi er lige blevet færdige med at spise inde på Bouillon. Det var en virkelig, virkelig god samlet oplevelse. Faktisk helt klart en anbefaling værd. Så jeg tror, at samlet ender vi på sådan 9 ud af 10. Især til prisen, så derfor nærmest en 10 ud af 10. Til prisen er det 10 ud af 10. Til prisen er det vitterligt 10 ud af 10. Men sådan kun baseret på smagen og størrelserne vil jeg nok give 8-9 ud af 10. Og nu vil vi bare lige gå en tur her
på Frederiksberg, lige få forbrændt lidt kalorier, slå mave på lidt rundt, indtil vi skal i bio her om en time. Vi er kommet ind i biografen, og vi er lige til at finde os noget slik, popcorn, sådan lidt lækkert. Nej, hvor ser det lækkert ud. Der er intet bedre end biograf-popcorn. Skal du have sodavand? Skal vi dele en sodavand? Skal vi tage en mellem? Så. Coca-Cola. Jeg har lige skiftet til en hyggetøj, og nu er det noget test. Og vi har fået købt slik og popcorn og sodavand, så nu er vi bare klar. Og har lige fundet vores sæder. Inde i sådan en mini-sal, men det gode er, at man sådan kan tage fødderne op på de der sæder. Nu er bare klar til at se jagtsæson. Jonathan, der var stille i klassen, stod forrest i kassen. Blev til kollegaer. Og meget mere af vores medarbejdere. McDonald's. Mere på menuen. Så er vi lige kommet hjem efter biografen. For lige at snakke om filmen, så synes vi faktisk ikke, at den var særlig god. Den var sådan ret plat og på en måde lidt ligegyldigt at bruge penge på at tage og se, føler vi. Altså det er meget fedt at have set toeren, når man også har set etteren, og synes den var ret sjov, men hvis jeg skulle sige noget til jer, så vil jeg sige, at jeg ikke synes, I behøver at bruge penge på at tage og se den. Så er der sikkert så mange andre film, man kan bare se, der er bedre. Jeg kan godt lide skuespillerne, og der var der også helt sikkert nogle sjove elementer i filmen, men overordnet set var det bare lige en tand for plat. Men altså, stadig hyggelig oplevelse at være i biografen og få popcorn og slik og alt sådan noget. Og det har været en virkelig hyggelig aften, og det er jo det vigtigste. Jeg tænker egentlig bare at afslutte vloggen nu, og så håber jeg bare, at I synes, det har været hyggeligt at følge med på de her påskedage. Hvis I synes, det har været det, så vil jeg i hvert fald blive mega glad, hvis I har lyst til at trykke på like. Og også meget gerne abonnere, hvis I har lyst. Så tusind tak for at se med. Jeg håber, I får det dejligt, indtil vi forhåbentlig ses igen i min næste video. Hej!